Der er nu en halv time til showstart her på Charlottenborg, hvor vi skal se Baumund Færdgardens nye kollektion. Men inden da vil vi lige gå backstage og snakke med de to designere om, hvad der har været deres inspiration og hvad der er deres favoritter ved kollektionen. Hvad er særligt ved den kollektion, vi skal se det? Det særlige er måske, at vi har stylet det hele med en meget høj kinakrave. Vi har et asiatisk tema kørende i kollektionen, som er ret underspillet, men så har vi forstærket det på showet med sådan nogle accessories, hvor alle har sådan en meget høj og statslig krave på i sådan nogle ret kraftige prints. Hvis man skal købe et item, hvad skal det så være? Vi har et sæt her af en uld sweater, der er Harry, som vi synes er ret skønt til et par mere sådan stramme i designet buks. En anden favorit er vores camouflage skisæt. Vi er også inspireret af 60'er skisport, så det er også et af temaerne. Og så sådan her sammen med den grønne krave under, synes vi ligesom, at det giver noget særligt. Det var en helt vildt gennemført kollektion fra håret og make-up'en til tøjet. Det var helt tydeligt, at der var et meget asiatisk præg på kollektionen. Blandt andet læberne, som var meget gejser-inspireret, og håret havde også sådan lidt et gejser-twist. Men generelt var det bare en meget karakteristisk Baum-kollektion med masser af prints og farver og mix and match. Hvis du skal fremhæve nogle items fra kollektionen, hvad skulle det så være? Jeg synes, der var rigtig, rigtig mange fine items, men et par stykker, der jeg vil fremhæve, var blandt andet en ret smuk, dyb, mørkeblå blonde kjole. Den kunne jeg godt tænke mig selv gå til nogle af efterårets fester i. Og så var der en super, super lækker, nærmest skiagtig jakke med pelskrav, også i en rigtig smuk, mørkeblå. Den tror jeg gerne, jeg vil gå vinteren i møde med anno 2013.